Nej. Okay, du bliver filmet. Smil lidt. Du er hud. Det eneste du lige kan gøre, det er at lægge dig bedre til rette. Tror du, du er sulten? Hold da op, film, du er død. Tager du også billeder med? Hvorfor det? Det har lige været et rigtig godt billede af dig i pokken.